Det ser sindssygt ud. En sød lyd. Ja, en sød lyd. Du gør. Beep. Beep, beep. Post. Jeg vil sige. Jeg kan ikke tale med jer. Er det? Ja. Det er nummer 11. Ja, det er vi også kommet til. Er det det? Ja. Okay, Axel er langsom. Jeg kunne stadig elefanten prøve banen. Den der. Undskyld. Axel skammer sig. Axel skammer. Skam. Nej. Wow. That place rocks. Det er fejl. Det kan du ikke. Ja. Du kan da kæmpe op. Bange. Hjælp. Jeg er bange. 1, 2, 3. Mange. Nu. Axel kan tælle. Axel er pludselig en kattekilling. Axel, gør det igen. Trækker du tunge af mig? Nå? Trækker du tunge af mig? Nej. Er seerne? Jeg tror ikke, at jeg gider se det. Nej, egentlig heller ikke mig. Hvor nummer 12? Okay, det vil sige... Du bare tage det. Fordi Rex og Axel er altid lidt foran. Hvad? Nemmere.